Jeg slutter af med noget positivt, nemlig ugens vinder, som er noget så ærkedansk, grundtvigiansk som højskoler. Hvorfor er det ugens vinder? Det er ugens vinder, fordi højskolerne, der i øjeblikket er under pres på grund af finanslovsbesparelser. 2% har regeringen lagt op til, at der skal spares på højskolerne. De er gået i gang med en fuldstændig klassisk interessevaretagelsekampagne, men med digitalt tryk, har sendt Grundtvig på Twitter. Grundtvig, vi er egen høje person og på videoer, han sidder og tweeter derinde og fortæller, holder tale til folket, stiller sig op på Christiansborg og siger til en stor grønthøster med et billede med Claus Hjort på, at den der grønthøster skal vende om, den må ikke grønthøste højskolerne. Det er nærmest sådan med reference til den himmelske fredsplads og demonstranten, der stod foran tanken, eller en eller anden Gandalf fra Ringenes Herre, der siger, you shall not pass. Det er simpelthen så flot en kampagne, hvor de kører blandt andet, at man kan gå ind og støtte på nej til lukninger. Bit.malis nej til lukninger. De kører Facebook-tryk. Simpelthen et eksempel på digital interessevaretagelse, kampagnevaretagelse, når det er allerbedst for at lægge tryk på en regering, der vil spare. Ja, og også hvor det er sådan rimelig, kan man sige, altså håndholdt forstået på den måde. Det er ikke store, dyre budgetter og reklameannoncer. Det er sådan relativt beskeden, og i høj grad drevet af det, kan man sige, så højskoleånden skinner igennem her. Det havde været utroværdigt, hvis det netop, de har jo så heller ikke kunne have pengene, men det var utroværdigt, hvis det var sådan en meget stor lækker fansreklame. Den her video med Grundtvig og så videre, det ser sådan lidt håndholdt ud. Hvis vi lige ganske kort kan runde det der med, fordi grænsen mellem genialt eller plat, det ser vi også i reklamer for byggemarkeder og til Hansen og hvad ved jeg. Altså hvorfor er det her genialt, hvorfor er det ikke plat? Det er, de holder sig hele tiden på den rigtige side af grænsen. Ja, det virker lidt sjovt, at Grundtvig han sidder der med godt skæg på video og holder tale til folket, men det har effekt det her. Det er sjovt, at man bruger det, der hedder en spoof-konto ude på Twitter, altså en satirekonto. Man ved jo godt, at Grundtvig han ligesom ikke er genopstanden for de døde her. Men det, at han sidder og tweeter, og han sidder og foretrækker vores andres tweets, og sidder og blander sig i samtalen, det er flot udnyttelse af digitale sociale medier. Det bliver aldrig plat, det bliver effektivt det her. Og i første omgang, der er det lykkedes dem at samle bevægelsen med digitale medier. Det er noget af det, et eksempel, vi så, det var, at de havde fået Christina Antorini til at sidde med noget af det kampagnemateriale, de har. Det kan altså give en opposition, Socialdemokraterne, blod på tanden til finanslovsforhandlinger. Der er flere spoofs derude. Jeg har også set Jesus på